Rasmus, hej. Jeg hedder Rasmus Sebak. Jeg vil gerne synge en af mine nye sange, som hedder Lady 5. Det er faktisk meget sjovt med den her sanghaber, fordi det var ligesom ikke mig, der var utro, vel? Det var ligesom hende, så det vil jeg gerne lige understrege. Nu skal vi høre. Nu skal I lige høre. Klokken var lidt i 5. Sig og jeg gad ikke tage hjem. Sig som op på min mand. Sig og jeg siger dig, slet ikke ting, for det var min fejl. Nu må jeg ligesom glemme teksten. Jeg var det for længe om at sige nej. Kysse mig på mig. Jeg skuffede dig og tæppede mig og tålede af din kærlighed. Det var sådan en anden sang. Og jeg siger tak herfra.